When Iceland was hit by an earthquake, few of us probably had the imagination to conceive what this would mean to the rest of the world. Det var ikke et hvilket som helst jordskælv. Det var et jordskælv, som skabte sprækken. Der var du finde en løsning. Jeg tror virkelig ikke, jeg vil have det sådan her. Men helt ærligt, jeg føler mig altså overhovedet ikke klar. Men hvordan kan du bare ændre mening sådan? Jeg har ikke ændret mening. Det er jo... Jeg håber virkelig, at du finder det, du leder efter. It's been a long journey. What we do now is crucial for generations to come. Make this mission count. Jeg har også fået lidt med i jeres ekspedition. Hvordan tror du, det var blevet, hvis vi var blevet sammen? Jeg har et liv, Elias. Det er din familie. Vågn op. Sprækken siger nu. Kan du høre det? Man fødes, man lever, så man væk.